Både Feyenoord, Lazio, FC Midtjylland og Sturm Graz havde alle muligheden for at både vinde, blive toer, blive treer og sidst i Europa Leagues gruppe F. Situationen var således, at både Feyenoord og FC Midtjylland skulle vinde deres kampe over de to andre hold, Sturm Graz og SS Lazio. Begge hold var nemlig bedre end dem indbyrdes, men Lazio og Sturm Graz lå begge med 8 point, mens FC Midtjylland og Feyenoord lå med 5 point. Så der var drama til sidste sekund i gruppe F, hvor FC Midtjylland og Feyenoord med en sejr kunne sende Lazio og Sturm Graz ud. Se med her og finde ud af, hvordan det så sig ud. Som I kunne se i introen af dagens video, så er den her kamp vanvittigt vigtig. En sejr er påkrævet, hvis de skal videre i Europa League. Hvis ikke de vinder, så ryger de altså ud. En uafgjort og et Feyenoord nederlag til Lazio vil sende dem i Conference League, og de kan både blive etter og toer i puljen, hvis altså de formår at slå Graz med 2 mål eller mere, og Lazio samtidig taber til Feyenoord. Vinder de kun med 1 mål over Graz mere end Feyenoord gør det, så er det Feyenoord, der tager førstepladsen, hvis Feyenoord altså vinder. Hvis Lazio vinder, så er det uanset hvad dem, der tager førsteplads. Så uanset hvad, Midtjylland, de skal ud og slå Graz i aften, ellers så er det farvel og tak, medmindre selvfølgelig Feyenoord taber til Lazio. Dramatik på allerhøjeste plan, og jeg skal nok opdatere, hvis der nu kommer mål eller et eller andet i forhold til, hvad stillingen så ender med at blive. Men velkommen til drama i Europa League. Ja, nu er det også kun lige til kampstart. Jeg lige råbte navn op, det er noget, jeg ikke har fået med, så ja, vi får det med, vi får med. Der er kun 3 point, der tæller. Ikke andet end en sejr skal der til, for at Midtjylland kan spille sig videre. Fortsæt, kom så. Minut. Jeg synes sgu ikke, der var det. Men ja, den får forsvarsspilleren sgu altid. Total frit skud på et hjørnespark til Kras. Den skulle de have sparket ind. Det gør de heldigvis ikke. 0-0 efter 10 minutter. Yeah.
Gras, der røg lige over mål. Jeg tror, der styr på den anden. Jonas Løsning. Halvvejs igennem første halvleg 1-0 til FC Midtjylland. Så lige nu videre med det her resultat. I hvert fald i Europa League. Kom så, mand. Forsøg på en film til at straffe sparen for Gras. Det fik han ikke, så får han en advarsel i stedet for. Stilling stadig. Kom så. Afslutningen. Jeg sidder lige midt på Jonas Løsland. Skal godt nok lige han op i luften, ellers så griber han den. Forholdsvis sikkert. Men ja, chancen til Gras på nyheden. Kærligheden vil bestå. Til mit hjerte går i stå. 7,5 minut til pause. Ah, 8. Godt og vel. Stadig 1-0 til FC Midtjylland. Uha. Protest ikke lyst til mål. Der leder mig på vej. Og hele livet. Det var ikke så godt i åndspark det her. Altså 39 minutter. Kamp! Afslutning på Silufia. Se en skulde ende. Men altid bag mål stå. Pause her, og snart pause i Lazios kamp mod Feyenoord, der står 0-0, og det betyder lige nu, at Midtjylland er på andenpladsen. Det kræver en sejr på, som sagt, 2 mål mere end Feyenoord vinder over Lazio, hvis det skal førstepladsen. Men vi holder ikke til at pause med den tilbage i anden halvleg. Midtjylland, spillerne på banen til anden halvleg, det er Kras, det er kommet nu. Det er nok også store bukser, der betaler ind. De skal jo op og score, hvis de skal videre. Så er Skrædspilleren også kommet på banen til anden halvleg. Kom så, Midtjylland. Bare hold den her i anden halvleg, så vinder vi. Kom nu. Og så er vi i gang med anden halvleg. Efter en time til Gras. Langt væk. Sæt 1-0. Halv time er vi fra at gå videre. En læg herre. Clearing. Og Evander får nu sparket væk. Arde, arde, au. Halvvejs i den anden alder. Ja. Det begynder at være tæt på nu. Men der er ingenting, der skal tænkes. Efter halvvejs gennem anden alder.
minutter igen. Kom så, mand. Magisk aften på MCH Arena videre til knockout-fasen i Europa League. Vi skal på udebane tur i Europa, så må jeg se, om jeg kan få fri til det for arbejde, men jeg takker bare af. Vi ses igen på mandag, når det hedder Nordsjælland hjemme. Ua, det blev spændende, men vi holdt den stille og roligt. Men ja, god weekend til alle sammen ude, hvis I ser den her video. Det bliver nok først i morgen. Og så ses vi mandag mod FC Nordsjælland. Let's go!